God aften og rigtig hjertelig velkommen her til En Kærlighed, der forvandler. Jeg håber, I har haft en fantastisk uge, og jeg håber, at I har fået set og måske set et par gange det afsnit fra sidste uge, og I har fået noget ud af det. Og hvis I aldrig har set den her udsendelserække før, jamen så læn jeg godt tilbage, for der bliver helt sikkert noget spændende at lytte til. Hvis I så med sidste uge, så ved I, at jeg havde besøg af Mette og af Martin, som begge to fortalte spændende historier fra deres eget liv om, hvordan at nogle helt enkle redskaber egentlig kunne give dem meget mere overskud og mulighed i hverdagen for mange flere ting, end de havde kun før. Så det skal vi snakke lidt videre om i dag. Og i dag der handler det om identitet. Det handler om ens billede på sig selv. Det handler om, hvordan at man kan være med til at give andre et rigtigt billede af hvem de er, og hvad de har at byde ind med. Så jeg vil byde rigtig hjertelig velkommen til jer igen. Tak. Både til Mette og til Martin. Og Mette, det er jo anden gang, du er med os, og det var så dejligt, at du ville komme igen. Ja, det vil jeg rigtig gerne. Det er hyggeligt. Og som jeg sagde, så handler det om identitet. Ja. Og jeg ved, at I både har den her med, at jamen, altså, man har brug for at få en forståelse af, hvem er jeg selv. Og så den anden del også, jamen, det her med, at jamen, vi kan faktisk også være med til at forme andres identitet. Ja. Mm-hmm. Altså, vi er kommet til det sted i kærligheden, som handler om tro og alt, som er identiteten. Og det er sådan, at Gud han har en dyb længsel i os, altså efter at møde os og fortælle os, hvem vi virkelig er. Og der er mange ting, som forstyrrer os i vores liv, og som fortæller løgne ned over os, og som er med til at forme os til noget helt andet, end det, som er sandheden. Og det kommer vi tit til at leve ud af. Og det fører os ud i en masse forskellige ting i livet, og på nogen et mørkt sted. Mm. Og Gud, han er den, som fører os tilbage til ham. Han ønsker at føre os tilbage til sig selv, for at vi kan se, hvem han er, og se, hvem vi er i ham. Mm. Fordi det er ham, som skaber vores identitet. Yeah. Og, jeg synes nogle gange, de der tåler alt, tror alt, håber. Ja. Altså det er sådan en mærkelig måde at sige det på, men jeg plejer at forklare folk det, at det handler om, at Gud, han tror alt det bedste om os. Mm. Ja. At han ved, hvad det er for noget guld, han har lagt i os, og han ønsker bare at kalde det frem. Ja. På samme måde som, at han rummer meget mere, end det vi sådan lige kender, og vi bliver aldrig færdige med at finde ud af, hvem han er. Og det er jo fantastisk, altså Gud, han er den her dybde, som man kan blive ved at tage af, altså en brønd, som aldrig render tom. Mm, mm. Og det er jo godt for os at have den her utømmelige kilde, fordi at livet er jo fyldt med udfordringer. Mm. Og på et tidspunkt, hvor jeg nævnte jo meget, jeg fortalte en del om Wayman og den her historie med ham, hvor jeg hvor det var det her mørke ind over mit liv, og jeg havde brug for noget at holde fast ved. Og jeg er simpelthen sikker på, at Gud han havde sat Wayman på den her vej, som jeg nu gik på, fordi at han skulle fortælle mig, hvem jeg var. Mm. Altså, hvordan Gud han så på mig. Så det Wayman han jo gjorde, det var, at når han så på mig, så fortalte han sandhed over mit liv. Mm. At du er en god far. Altså, og du er fyldt med mod, du har styrke, og kærligheden den bor i dig og lever i dig. Mm. Og mange andre ting, som og det var det, som rejste mig op på en eller anden måde. Altså mærkede et eller andet sted, at det sådan bar mig op og gav mig styrke til at gå. Og det er jo det, som tro gør, eller identitet, det gør. Mm. Ja. Ja, men er det ikke også, altså, jeg mener, uanset hvor man vender sig hen, jamen så er der vel en eller anden form for fokus på det der med, at man skal finde sig selv, og man skal realisere sig selv, og man skal så videre og så videre. Men, altså, men det er meget sådan indadrettet, hvis man kan sige det sådan. Jamen, vi er lidt navlecentreret måske. Mm. Men ikke desto mindre måske et eller andet sted rigtigt, eller hvad? Jeg tænker, at det, der er så godt for Gud, det er, at han faktisk ser meget mere, end vi selv kan få øje på, eller ser noget bedre, end det, vi selv kan få øje på. Altså historien om Gideon i dommerbogen, hvor der er den her kæmpe hær, som har truet folk. De kommer og kamperer over, hver gang de har sået markerne til og ødelægger det hele, så de ikke kan høste noget. Så Gideon, han har taget den lille smule korn, han har, i stedet for at tærske det ude på den åbne plads, hvor vinden kan komme til, så tager han den der lille smule korn, og så
hopper han ned et sted, hvor man tramper saften ud af druerne og gemmer sig dernede. Og når man læser historien, så tænker man, ah, han gemmer sig jo, er lidt en kujon. Mm. Men Guds engel kommer og siger, hvad hilset mægtige kriger. Yeah. Han er ikke bare en kujon, han er også et brokkehoved. Som siger, ja, men hvis Gud han har forladt os, fordi hvordan kunne det her ellers ske med alle fjenderne? Og siger, tag det roligt, jeg vil befri mit folk, siger Gud, igennem dig. Du skal være med til at slå den her her. Så siger han, ja, men jeg er den yngste, jeg er den mindste i min familie, og min familie er den mindste i vores slægt, og vores slægt er den mindste stamme i Israel. Du kan næsten ikke finde flere dårlige undskyldninger. Lige præcis. Eller måske gode undskyldninger. Lige præcis. Og alligevel så kalder Gud ham en mægtig kriger, og det ender med, at han tværer den her mægtige hær ud med bare en lille hær på 300 mænd. Fordi når Gud han har sagt, du er en mægtig kriger, jamen, så bliver du til en mægtig kriger. Mm. Fordi at hans ord skaber det, han nævner. Han sagde, der blev lys, og der så blev der lys. Og som en lille sidebemærkning, så snakker vi om før, at det er faktisk nemmere for Gud at skabe en sol, end det er at skabe en mægtig kriger ud af en kujon. Fordi naturen strider bare ikke så meget imod, som vi gør, når Gud taler sandhed over os. Mm. Men når han kigger på Martin og siger, du er en god far, så skal han også nok sørge for at kalde det guld frem i Martin, som han har lagt i ham helt fra før. Martin, det er skabt. Og sandheden, det er jo det, altså, det er jo det, der skaber liv, jo. Mm. Altså, løgn, det slår jo ihjel. Mm. Og som lige på med Gideon, som tager det her over sit eget liv, hvor han ingenting er. Altså, han holder sig selv fanget i det. Og jeg tror, at vi kender det måske i vores eget liv. Hvordan vi virkelig holder os selv, at kan holde os selv nede i nogle løgne, og ikke give plads for, at der er sandhed over os. Men det er vel også et spørgsmål om, at man bygger sin identitet, altså helt fra barns ben af, så opbygger man en idé om, hvem man er, og hvordan man gør tingene, og hvordan man tænker, og altså de der tankemønstre, man danner sig, altså det er jo svært bare lige at bryde ud af, det har vi jo også snakket om før, det her med, at man, altså det er jo ikke bare lige at hoppe ud, og så er man en anden person. Heller ikke selvom, at det måske er meningen, men altså man har potentialet til at være en anden person. Der er også mange ting, der fortæller os, hvem vi er. Altså, når kammeraterne siger, at du er en idiot, jamen det skal man ikke høre ret mange gange, før man begynder at tænke sådan om sig selv. Og forældre, der er presset og ulvetime, vi kan få sendt mange signaler til vores børn, som fortæller dem, at de er nogen, som de slet ikke er. Ja. Ja. Det er faktisk sjovt, at du siger det der med en mur, fordi altså, de her ting, som man hører omkring sig selv, altså om sit liv, eller hvem man er, eller ikke er, som kommer fra vores barndom af, det kan jo blive som den her mur omkring os. Og det eneste, der kan bryde den ned, det er noget, som kommer udefra. Altså det er noget, som bryder den ned udefra af. Det var jo lige præcis det, som du oplevede. At der var noget, der kom udefra. Ikke? Altså, og så langt udefra, at der var en anden person, som på en eller anden måde blev nødt til at sige, hey, hallo. Der er faktisk noget andet, end det, du går og tror. Men nu omkring det her med børn og børns identitet. Nu var vi jo hjemme og besøgte dig, Martin, og fik lov til lige at hilse på din kone også. Det var jo rigtig hyggeligt. Og der snakkede vi nemlig lige præcis om det her med, hvordan er det så, at man også kan være med til at forme sin børns identitet på en positiv måde. Og jeg synes, det kunne være sjovt, hvis vi lige bare lige ser et lille klip derfra. Lad os gøre det. Vi har slået os ned. Vi kom fra en lille lejlighed inde i Aarhus og valgte at bygge det her selv. Det som er så fantastisk det her sted, tror jeg, det er, at vi kom på et tidspunkt, hvor der var mange andre, som byggede, og vi var samme sted, og folk hjalp hinanden. Og det tror jeg bare var, det gav os en god start. Det gav os et godt fællesskab med området derude, at mennesker de kom til at kende hinanden, fordi vi lånte hinandens ting. Og ja. Det gjorde bare, at vi sådan ret hurtigt kom til at kende nogle folk.
Og så har jeg de børn sådan en jævn alder med vores egen. Og det gør jo bare sådan en dagligdag, at jamen, de har nogen at lege med. Det betyder bare rigtig meget. Det betyder rigtig meget, det at være en del af et fællesskab. Ja. Og det synes jeg er rigtig meget, det giver mening, at man kan hjælpe hinanden, og man ikke bare er sådan en lille isoleret familie, men at man også kan tage hinandens børn ind og hente hinandens børn og hjælpe hinanden, når det brænder på. For det er jo ikke alle, der lige bor et sted, hvor man har sine forældre lige i nærheden. Og så på den måde, så kan man være familie for hinanden. Og det her, det er så en Nomi, Elvira, den mindste. Hun er så lige 5 måneder. Lige deromkring, ja. Ja. Det er jo lige det med at huske det. Vi har 4 børn, det er derfor, det kan være lidt svært. Så har vi Zacharias på 7, og William på 6. Han er et eller andet sted, og Ada, hun kommer nok også på et tidspunkt. Hun er fylder 3 her lige om lidt. Hun er lige sur, så hun er gået. Det er meget typisk, når man er 3 år. Det kan man godt lide. Så går man lige en lille tur. Ja. Det er så også en af de ting, som er ved det. Ja. Man kan sige, at det som jeg synes kan godt, det er det, som også er udfordringen i hverdagen. Det er jo, at børn ikke nødvendigvis, altså de ved ikke altid, hvordan man gør. De skal guides rigtig meget. Og når man måske lige står og har gang i nogle ting, så er det der, hvor man bliver udfordret på tålmodigheden, fordi at det var ikke lige det, man havde tænkt, man skulle bruge sin tid på nu. Altså, jeg tror egentlig, vi er meget optaget af, at det er vigtigt, at vi putter det rigtigt ind i vores børn. At de egentlig ved, hvem de er. Mm. Altså, deres sande identitet. Fordi der er meget, der sådan er med til at forme dem. Mm. Altså, vi er jo selvfølgelig med til at forme dem, og skolen er med til at forme dem, medier, altså de ser jo fjernsyn, og der er mange mennesker, de omgås. Og alle de her områder er jo med til at præge dem i en retning og fortælle dem, hvad de er eller hvad de ikke er. Og det er bare ikke alt, der er lige godt. Jeg tror, at vi prøver meget sådan at fortælle, hvad det er, vi ser. Og anerkende, at de er den, de er. Og at de virkelig er elskede og værdifulde. Og inddrage dem i de ting, som vi gør. Og ja. Og det er jo noget af det, som tror alt handler om. Og det er jo identitet. Ja, jeg tænker også, at den der tanke, at man må sige, at vores børn er på en eller anden måde nogle små mennesker, der er til låns. Det er ikke nogen, som er vores. Altså, vi kan jo godt gøre vores for at sætte vores præg på dem. Men de forsvinder også lige så stille ud af hænderne på en. Og det er jo rigtig, rigtig skræmmende, synes jeg. Og på den anden side, så tænker jeg også, så har man jo heller ikke kræfter til at skal bære dem gennem livet, som man gør med de helt små, som vores mindste. Det, de første par år er man jo virkelig på med dem. Og der tænker jeg også, at der har jeg også brug for at kan slippe dem til noget, som er, at det ikke bare er, som vinden blæser, hvor går de hen. Altså, man håber på, at man har fået lagt nogle gode ting i dem, og at de har lært at finde ud af, hvad der er godt for dem, og hvad der er godt for andre. Altså, hvis vi ikke har en overskud, altså hvis vi ikke har noget at give af, jamen altså, det vil børn jo også kunne mærke. Så det betyder jo noget, at vi både har det godt med hinanden, og vi har noget overskud og energi. Så vi går meget ud af at bede sammen med børnene, og det er lige med børnene, og spørge dem, hvad altså... Ja, hvad har været godt i dag? Ja. Hvad har været skidt? Og lægge dagen over til Gud. Både den, vi har været igennem, og så den dag, som ligger foran os. Jeg kan godt lide, at Janni bruger det udtryk med, at vi har fået børnene til låns. Yeah. Og det kan være en meget anvendelig måde at tænke på, fordi at vi på den måde bruger vores tid bedst muligt, eller ikke er ligeglade med, hvordan vi taler til dem, eller sådan noget. Men jeg vil bare sige, at det er ikke altid en god ting at sige det til børnene. Efter jeg havde været lidt hård ved min søn, der sagde jeg nemlig, at det er simpelthen ikke okay, at jeg taler sådan til dig, for jeg har jo bare fået dig til låns af Gud. Og drengen har sådan... Har du bare fået mig til låns? Så lad være at fortælle jeres børn, at de er til låns. Han var bange, fordi du ville levere ham tilbage. Lige præcis. Men lev som om. Ja. Og der er jo også en dag, hvor de ikke,
hvor de ikke skal være hos os mere, men at vi får lov til at investere i dem, så, så længe som vi har dem. Yeah. Så det, jeg forstår godt tankegangen, men ja, det er ikke sikkert, de gør. Nej, men det her med, at man trods alt får lov til at, at tale alt det bedste ind i dem, mens at man har dem. Og det her med, at identitet, jamen det starter altså helt fra de er små, så, så at få lagt så meget godt ned i dem, eller ikke engang lagt noget ned i dem, for det er jo ikke, altså, mener, man kan jo ikke lægge noget ned i dem, der ikke er, men i hvert fald få gjort opmærksom på det gode, der er i dem. Ja, og jeg sad med Katrine, hun er 10 nu, men jeg sad med hende, da hun var 3 eller 4, og den klassiske putteseance, hvor barnet bare overhovedet ikke vil sove, og man bliver kørt helt ud, helt ud på, på kanten af, hvad man synes, man kan holde til. og der var jeg, og jeg kan huske, at jeg sad og tænkte, hun er mildest talt hysterisk, og jeg tænkte, hvis nu man bare knækker hendes vilje en gang for alle, og da jeg tænkte det, så kunne jeg godt høre, at det er simpelthen ikke en god indgangsvinkel til noget som helst. Og Gud var rigtig god og greb mig lige der. Og jeg tænkte, at Gud, hvis du har skabt hende sådan, så er det højst sandsynligt, fordi at du skal bruge den her stærke, stærke vilje til noget på et tidspunkt. Så jeg vil gøre, lige pludselig ville jeg gøre alt, hvad jeg kunne for at passe på den her vilje. Men jeg kunne faktisk ikke se noget positivt i det, lige i det øjeblik der. Så jeg måtte bare et splitsekund snappe ud af mig selv og sige, jamen Gud, vis mig den anden side af medaljen af det her temperament, af den her vilje. Og hvor han siger, hun har et stærkt hjerte, og hun kan gennemføre, hvad hun vil. Og i stedet for at kalde hende irriterende eller stædig eller sådan noget, så begyndte jeg at tale det over hende i stedet for at sige, du er min prinsesse, og hold fast, hvor har du et stærkt hjerte. Du kan gøre, hvad du vil. Og hvis du beslutter dig for noget, så kan du gennemføre det. Og det har jeg talt over hende lige siden. Men og det, har det ikke også gjort noget ved hende? Altså? Det har det. Lige den anden dag, der havde hun... Hun har det meget med at synke ned i nogle huller, hvor hun simpelthen ikke kan komme ud. Hun vil gerne ned og spille minigolf, og det kunne bare ikke lade sig gøre med de planer, vi havde lagt. Hun er meget, meget svær, havde meget svært ved at give slip på det her ønske. Og der sneg sig en frygt ind om, at det fik vi aldrig tid til, selvom vi står foran en lang sommer, hvor vi stort set ikke har nogen planer. Altså, der er ikke noget rationelt i, at det skal lige være i dag. Og der kunne jeg sige til hende, prøv at høre her, du har et stærkt hjerte, og du kan godt give slip på det her. Det ved jeg, du kan. Og få det bedste ud. Hun stod foran en legeaftale, og det kan ikke nytte noget at gå ind til en legeaftale med en veninde, og så bare være sur over, hvad man ikke kan. Så ser man slet ikke de muligheder, der ligger foran en. Men når jeg begyndte at tale de her ting over hende, så skete der også noget med mig. Netop, at jeg begyndte at holde af, i stedet for at irritere mig over, sådan som hun var skabt, så blev jeg helt vildt spændt på at se, hvad det er for en plan, Gud har lagt for hendes liv, og hvad det er, han vil bruge hendes stærke vilje til, og hendes stærke hjerte til. Så jeg glæder mig lidt. Jeg begyndte at elske den her side af hende, i stedet for at irritere mig over det. Så nogle gange så tror vi, at vi giver noget væk, men i virkeligheden så er det os, der får noget. Jeg tror, at nogle gange, det er begge ting, der sker. At når vi begynder at række ud, så får Gud den her dobbelt virkning, at vi faktisk modtager samtidig. Jamen, jeg tror ikke, man kan samarbejde med kærligheden, uden selv at blive forventet. Nej, jeg tror, du får den ret i. Jeg havde en oplevelse sidste sommer, hvor jeg mødte en ung fyr, som han så trist ud, og han havde det svært med mange ting. Og jeg mærkede sådan, da jeg mødte ham, at en stor omsorg for ham. Altså en kærlighed til ham, fordi at han jo virker bare til at være en rigtig rar mand. Altså. Og det gjorde, at jeg sådan brugte meget tid på at tale med ham og fortælle ham, hvad jeg så. Så den her skønne fyr, som havde rigtig meget at byde ind med. Og... jeg kan ikke sådan lige huske, hvad det for nogle ting, som jeg sagde til ham. Men jeg kan huske, hvordan at jeg mindede ham på de gode ting. Og,
Og sådan over nogle, jeg tror det en 3 dage eller sådan noget, vi så hinanden. Der skete det, at han på et tidspunkt kom ind. Det var faktisk på en lejr. Og det gjorde, at han så, vi var sammen hele tiden, og han så kunne vende tilbage. Og til så kommer han ned til mig, hvor jeg sidder nede på sådan mit værelse. Kommer han ind, og han spørger ikke, om han må komme ind. Han sætter sig bare ved siden af mig, og så fortæller han om hans liv. Mm. Og så fortæller han hans historie. Og jeg er meget påvirket af historien, fordi den var tilfældig barsk. En ung fyr, som aldrig blev elsket. Altså som er blevet mobbet hele sin barndom. Mm. Og holdt udenfor. Og der kunne jeg elske ham ind i det. Altså fortælle ham igen, hvad jeg så. Jeg så en helt andet. Og han sluttede med at sige, altså den kærlighed, du har vist mig de sidste 3 dage, har jeg aldrig oplevet før. Mm. Og det blev en ny vej for ham. Altså han levede helt op, og man fik lov til at se meget mere af, hvem han var. Så det er sådan en spire, der får lov til lige så stille at vokse. Yeah. Ja. Man kan sige, tro og alt er ligesom et våben. Og det er jo ord, som er talt ind i menneskers liv. Og man kan også sammenligne med noget, der vander. Altså det skal hele tiden have ny næring, altså for at det kan vokse. For at det kan give liv. Yeah. Men jeg tænker også, at på samme måde som Gud taler, og det skaber, jamen vi får lov til at se mennesker, hvis vi stiller os et sted, hvor vi er villige til at komme i kontakt med det. Yeah. Eller snakke med Gud om, hvad er det, du ser? Vi får lov til at se mennesker med hans øjne, og vi får også lov til at tale hans sandhed over mennesker. Og på den måde, så er det jo ikke bare vores ord, men ham, der taler ikke. Mm. Altså, til dem, og få lov til at forme dem, som de er. Men jeg tænker også, altså, fordi jeg tror, det er for så vidt almindeligt kendt, at det er vigtigt, hvordan vi behandler hinanden, og det er vigtigt, hvordan vi taler til hinanden, og det er vigtigt, hvilket selvbillede vi ligesom får ind, og nu ligesom du fortæller med den her unge mand, som er blevet mobbet gennem hele sit liv, og ikke har oplevet nogen kærlighed, jamen han får også et helt forkert billede på sig selv, og har den her selvudslættende tankegang, og det får man jo ikke noget godt ud af nogen steder. Altså, jeg mener, uanset om man har en kristen baggrund, eller en muslimsk baggrund, eller hvad man har for en baggrund, jamen så er der jo noget alment i det her med, at jamen, vi har brug for et nogenlunde positivt selvbillede for i det hele taget at kunne opnå noget som helst, fordi ellers så får man bare den der, bliver mere dunket i hovedet. Jeg tror, at det, der kendetegner os, uanset hvor vi kommer fra og hvordan vi er vokset op, det er, at den Gud, der har skabt os, til at leve i fællesskab. Vi har faktisk et grundlæggende behov for at blive elsket og for at elske andre. Yeah. Men det kan være svært at finde ud af selv, hvis ikke man har set det modelleret. Ja, lige præcis. Ja. Men jeg tænker også, det er enormt interessant, det der du siger med, at jamen, det kan godt være, at der er noget, altså selvrealisering, ja, og at vi kigger indad, ja, vi finder vores egne styrker og så videre. Ja, det er altså meget godt, men der er bare en dybde, som vi ikke selv kan se. Mm. Der er nogle potentialer i os, jamen, som vi ikke selv kan få øje på, men som vi har brug for at få lidt ekstra hjælp til altså, at få fat i. Jeg tror, der er mange, der har det her mindreværdsfølelse og et meget dårligt selvværd. Mm. Mm. Og det præger jo os alle sammen. Og derfor så tror jeg, det er meget vigtigt, at der er nogle andre, der begynder med at tale noget ind over os. Yeah. Og fortælle noget, som er sandt. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at hvis ikke man snakker tit om, at vi er Guds hænder og fødder, og hvis mennesker ikke kender Gud, jamen så får de ikke lov til at se eller høre ham tale over dem. Og på den måde, så bliver vi også Guds mund og får lov til at tale liv og tale sandhed, som kan skabe noget godt over hinanden. Ja, jeg tænker, det er jo også enormt vigtigt at tage med sig, fordi jeg mener, vi er i mange forskellige sammenhænge på bare en ganske almindelig dag, altså i forhold til arbejdspladser og venner og fritidsaktiviteter og familie og hvad har vi? Der er mange forskellige sammenhænge, som vi bevæger os i, og hvert sted, jamen der kan man få lov til at tage det positive med. Mm. Og som du siger, jamen man kan ikke være med til at tale noget positivt over andre mennesker, uden at det gør et eller andet ved en selv. Mm. Så i det, at man arbejder med det,
for at gøre noget godt for andre, jamen, så gør man også noget rigtig godt for sig selv. Og, og du nævnte, at det var ligesom et våben. Ja. Og jeg tænker, at sådan en fyr, som har været fanget af et dårligt selvbillede, jamen, ham fik du lov til at se, blive sat en lille smule mere fri til at kunne leve som den, han egentlig er, og ikke den, han har fået at vide, at han er. Ja. Og det er fantastisk at kunne få lov til at bruge kærligheden til det. Ja. Og med det, så tror jeg, at vi er nået til vejs ende, så jeg vil sige tusind tak til jer, fordi I ville komme herind igen. Og Mette, jeg ved, at vi ses igen i næste uge, ja, så det glæder jeg mig til. Det gør jeg også. Så tak for i aften. Selv tak. Og til jer, så vil jeg sige, jeg håber, I har nydt det. Jeg håber, I har fået noget ud af det. Og se endelig med igen næste uge, samtidig samme sted. Tak for i aften.